Hej Kim. Det er så min hund, Mille. Glæder mig sådan til, at du skal se hende. Og som du kan se, så har hun et schæferøre og et labradorøre. Hun er simpelthen så bedårende. Lige nu der er hun bare ved at æde en pind, fordi det er bare sjovt. Det er det bedste i hele verden, det er at æde en pind, og så hendes bold. Den er så ikke lige her. Den kan vi gå om og finde. Kom, Mille. Og hun glæder sig sådan til at lege med Bella. Lalala, vi går lige væk fra alt ukrudten. Lalala. Skal vi se, hvor er din bold hen? Hvor er bolden hen, Mille? Skal vi se, hvor hun... Nå ja, hun har gemt den heroppe. Lige her. Sådan en her, det er bare det bedste. Så. Den så, Mille. Og så elsker hun at løbe med sin fodbold. Den. Og spise blade. Og alt muligt andet. Lige nu er hun så i gang med at jage insekter. Katte elsker hun også løbe med og fra. Og som du kan se, så sidder Ninja deroppe og holder øje. Og hun leger. Der var nogle fugle. De er så spændende. Men Kim, vi ses snart. Hej hej.